Ja, vi er ved at være klar til kamp nummer 6, og det er i weltervægt. Og i det røde ringhjørne har vi Michael Moberg fra Fight Gym i Odense. Og i det blå ringhjørne tager rigtig godt imod Michael Sjøen fra Gram Bokseklub. Kom igen. Ja, det er godt, kom igen.
der er presset. Ja. Den midt, Michael. Hold da. Hold da. Hold da. Sådan. Kom, Mugga. Kom, Sjøt. Kom, Mugga. Så er det klædt. Ja, ja. Kom, ja. Kom først, Jøt. Ind igen, Uwe. Kom først, Michael. Ind igen. Kom først, Michael. Hvad er det, der er for meget? Sådan der. Sådan der, Uwe. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Kom så, Jøt. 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 Ind igen, Uwe. Ind igen, ind igen. Kom nu, Mugga! Kom først, Michael! Kom så, Sjøt! Mugga, kom! Kom, Mugga! Kom, Mugga! Jeg kan lide dig! Han giver med dobbelt, Sjøt! Kom, Mugga! Det er en lund, Mugga! Så kører vi på! Den der tempo, ja! Den var hold igen, Mugga! Kom, Mugga! Kom, Mugga! Kom så, Sjøt! Læg jer hænder, Michael, når vi går det ind. Sådan, ja. Ja, det er Uwe. Kom igen. Kom så, Uwe. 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 Kom så, Sjøt. Ja, nu. Så skal du være. Kom nu. Kom så, Uwe. Kom så, Michael. Kom så, Uwe. Ja, kom, kom igen, kom! Kom, Michael! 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 Stop! Yeah!
Kom så, Uwe. Kom det sidste. Kom nu. Et minut igen. Et minut, Michael. Kom nu, det sidste. Truffet en afgørelse her i kamp nummer 6. Vinder på point blev Michael Schütz fra Grand Boxe Club.